Velkommen til Den Dyrske Time med Alex foran kameraet og Mathias bagved kameraet. I dag skal det handle om skældyr, også kaldet pangoliner, som er en gruppe af pattedyr på 8 arter, som har haft det rigtig, rigtig hårdt her de sidste 20-30 år. Og faktisk også lidt før det, men primært meget ekstra hårdt de sidste 20-30 år. De allersidste år har faktisk været ekstra hårde, så de har det lidt ligesom Sydney lige. Pangoliner er fra så store og til en del større. Af de 8 arter, der findes, der er 3 af dem kritisk truet. Det vil sige, at de kommer til at uddø snart, hvis man ikke gør noget. Så er der 3, der er lidt mindre kritisk truet, men stadig er super truet. Og 2 arter, der bare er sådan almindelig fucked. Altså som i, de nok kommer til at uddø, hvis man ikke gør noget. Og pangoliner, de findes i Asien, og de findes i Afrika. Og dem, der er i Asien, specielt en art, der findes i Kina, de har det lidt værre end de andre. Når man kigger på en pangolin, så ser man et pattedyr, der er fuldstændig dækket af skæl, med en lang spids snude, uden tænder, og med en tunge, der er meget lang i forhold til kroppen. Først, man tænker, er måske, at det her er en slags myreslure, og det andet, man tænker, er måske, eller har noget at gøre med bæltedyr, og der er svaret er nej og nej. Pangoliner er tættere beslægtet med den gruppe af dyr, der hedder carnivore, som omfatter alle de kattene og hundedyrene, bjørnene og sæler, søløver, alt det der. Det vil sige, at en pangolin er tættere beslægtet med en søløve eller en valros eller din mors hund, end den er med et bæltedyr eller en myreslure. Så jeg skal lige være med, en pangolin er ikke same true fra Pokémon, som hele min biologiske viden baserer sig på? Jo, prøv at forestille dig, hvis er same true, har den nogen magiske evner? Kan den et eller andet? Ja, det er sådan, den kan kaste med noget støv eller sådan noget, hvis den lige skal forvirre dine øjne. Ej, det kan pangoliner altså også godt. De kan også godt kaste med støv. Så pangoliner er same true. Okay. Pangoliner, de har ikke nogen tænder, og de har deres mund meget, meget, meget lille på enden af deres snudeskaft. Det, de til gengæld har, det er en krose, som er noget, man også finder i mange fugle og også nogle reptiler og padder, som er et organ, der sidder nede for enden af spiserøret, som ligesom er sådan en lomme, der er fyldt med lidt grus og lidt forskelligt, som de sidder ned mod hinanden, og så tykker de nærmest mad nede i krosen, der sidder hernede. Og for pangolinen, der vil krosen så ikke sidde ved brystet, men en lille smule længere nede, fordi i brystet på pangolinen, der hæfter dens tunge faktisk. Tunge går hele vejen fra brystet og så op igennem og ud igennem munden, fordi at tungen skal være så lang. Så hvis tungen hæftede i, ligesom os, hvor den hæfter her et eller andet sted, så vil pangolinen konstant rende rundt og slikke på jorden. Det er jo ikke godt, fordi at hvem ved, om den lige trækker tungen hen over noget ulækkert. En død frø eller skær den på en dose, der ligger. En dose fra en øl for eksempel, der er nogen, der har smidt uden at tænke sig om. Aldrig smide tomme doser der, hvor der er pangoliner, hvis deres tunge rykker sig. Aldrig. Pangoliner, de spiser næsten kun myrer og termitter. De er ret kræsne. Nogle gange spiser de også larver fra for eksempel natsværmere og sommerfugle, fordi at de er meget næringsrige og bare er en af naturens allerstørste lækkerbiskner. Og pangoliner er også vigtige, fordi de regulerer termitbestandene i mange lande. I mange af de lande, hvor man spiser pangoliner, kommer der til at være flere termitter, fordi de ikke bliver reguleret, og så kommer termitterne ind og spiser mere af folks huse og destabiliserer fundamenter osv. På den måde, så skyder man lidt sig selv i foden, når man begynder at spise pangoliner, fordi at så går dit sommerhus måske i stykker. Er der mange, der spiser pangoliner? Ja, det er der. Man spiser dem i flere lande i Asien, Kina for eksempel. Kina igen. Kina, de laver en del ravage på det punkt, at de har nogle deres traditionelle medicinmarkeder, nogle af de ting, der kommer op med at spise eksotiske dyr. Kan vi ikke godt have, at man kalder det traditionelle medicinmarked, og så bare kalde det, hvad der er hokus pokus, krystaller, køb en fucking rosekvarts? Fuck pis. Har du nogensinde hørt det der udtryk, der hedder the gift that keeps on giving, gaven, der bliver ved med at give? Er det Kina? Nej, det er det modsatte, fordi i Kina, der tror man for eksempel, Kina udgiver, har et statsapparat, der laver en samling, det er jo egentlig naturmidler, der virker mod forskellige sygdomme. Og den her, det bliver udgivet af staten. Det er staten, der regulerer det. I den her bog, der skriver de for eksempel, at pangolinskæl, de hjælper mod cancer. Men det gør pangolinskæl ikke, fordi det er keratin, ligesom vores negle og også vores hår, tror jeg. Så hvis du ligesom bliver ved med at tro på den her bog, den her samling, Kina udgiver hver år, så bliver du bare mere og mere syg, hvis du ligesom tænker, fuck, fået testikelkræft, og du bare tager ud og finder en pangolin og sniffer skældene, så kan det godt være, at du får endnu mere syge testikler, ikke? Og måske dør, hvor hvis du fik kemo eller en eller anden form for lægebehandling, så vil du have en sund penis med bare en enkelt testikel. Encyklopædien, hvis du bare kan være det rigtig dårligt. Næste punkt. Når pangoliner bliver født, så er deres skæld helt bløde, og efterhånden som de bliver ældre, så bliver de mere hårde. Så pangoliner er lidt ligesom folk fra Brøndshøj eller Ishøj. Nu sidder jeg bare og kaster fordomme ud. Hvor er folk hårdest i Danmark? Så kører vi videre. Og
Og så er der noget af det, der er mest unikt ved pangolinerne, som er, at de er super hårdt jæget. Det er det absolut allermest jæget pattedyr, der overhovedet findes. Hvis du kigger på tiger, så er der inden for de sidste 10 år blevet dræbt omkring 1000 tiger af krybskytter. Hvis du kigger på næsehorn, så er der blevet dræbt omkring 10.000 næsehorn de sidste 10 år af krybskytter. Hvis du kigger på pangoliner, så er der blevet dræbt 1 million pangoliner af krybskytter, eller blevet indfanget 1 million pangoliner og krybskytter de sidste 10 år. Pangoliner er ikke så store. En stor pangolin vejer, hvad det er, omkring måske 20 kilo, og de små af dem vejer et par stykker. Over ved Filippinerne, der fandt man en båd for nogle år tilbage, hvor der var 11 ton pangolinkød på. Er du ikke sød at fortælle mig, at der ikke er nogen videnskabelige artikler, der er blevet udgivet inden for de sidste 20 år, der fortæller et eller andet om, at pangoliner bærer super AIDS eller et eller andet pis? Bærer ikke noget som helst. Ja, der har været lidt snak om, det er faktisk min næste punkt, du leder mig hen til. Pangolinen har været mistænkt for at være mellemvært i coronasmitten. Nu skal vi ikke snakke om corona, fordi vi gider ikke høre mere om det nu. Men der er lidt frygt i biologikreds om, at pangolinen vil blive ekstra jæget nu og ekstra meget dræbt, fordi man er bange for, at den fører smitte videre fra skadelige og dødelige vira. Sådan som det ligger, så er det nok ikke tilfældet. Når man tager sådan nogle dyr som pangoliner og undersøger, hvad for nogle vira de har iboende i sig, så er de ikke så slemt stillet. Altså, de kan da godt bære en vira eller to. Der er mange andre dyr, der bærer mange flere. For eksempel er der nogle gnaver, der virkelig kan være sådan tungt belæsset flagermus, som vi har snakket om i tidligere afsnit, er også virkelig reservoirs. Men pangoliner ligger højst sandsynligt ikke op i den ende. Så det der med at skulle dræbe pangoliner for at forhindre yderligere smitte, det er lidt ligesom at smadre alle de øl, du overhovedet kan finde for at undgå tømmermænd. Du kan bare lade være med at drikke, ligesom du kan lade være med at gå ud og fange pangoliner og begynde at spise. Man skal huske en ting, der er med det der traditionelle medicinmarked, det er, at mange af de ting, remedier, der bliver solgt, de er ret dyre. Man har en forestilling om tit, at alle kinesere, de bare hader dyr, og alle kinesere vil bare ud konstant på alle markeder. Så vil de have tigerknogler og næsehornshorn, og så skal de bare hjem, og så skal de have fest og sniffe nogle pangolinskæl, og sådan er det ikke. Det er primært den øvre middelklasse og overklassen. Også fordi det, man kalder det traditionelle medicinmarked, men det skifter lidt hele tiden, hvad man tror, der hjælper til med hvad. Så det er sådan en overklasse ting. Man kan på en måde sige, at pangolinskæl, det er lidt sådan ligesom østers. Tigerknogler er på en måde en lille smule ligesom kaviar eller sådan. Det er ikke noget, du bare går ud og køber næsehornshorn. Altså, det koster mere end guld vægtmæssigt, ikke? Så det er sådan en overklasse ting. Så kan du gå ud sådan en uge, hvis du lige skal forkæle dig selv i Danmark, så tager du lige et boblebad og køber noget dyr champagne nede i 7-Eleven. Og hvor i Kina, der kan det være sådan lidt anderledes. Så er det sådan noget, lige spise et eller andet under i nogle kyllingefødder eller et eller andet, og drikke noget tigervin og sådan. Men det er jo stadig ikke holdbart på den skala, som Kina har. Hvis du har 1,5 milliarder mennesker, og det kun er den øvre middelklasse og overklassen, der spiser det, så må du stadig have en så stor del af altså befolkningsantallet, det samlede befolkningsantal, at det stadig er en selig del af verdensbefolkningen, der i virkeligheden spiser det her pis. Det er rigtigt, og det er også derfor, det er så stort et problem. Det er du 100% ret i. Hvis du kigger på alle de, altså man spiser også pangoliner i andre lande. Man fanger omkring 100.000 pangoliner om året. Nu falder det lidt, hvor mange pangoliner du fanger hver år, fordi der er ikke så mange tilbage. Pangoliner er også truet af afskoven. Du fælder deres leveområder. Over for eksempel på nogle af de indonesiske øer, har du haft nogle arter af pangoliner, som er kritisk truet, både fordi deres habitater forsvinder, men også fordi, at de bliver fanget, så man kan bruge deres skæl og deres kød til de her markeder, hvor man sælger det. Hvis man gerne, hvis man kan, der er nogen, der laver en del støttearbejde for pangoliner. Der er et sted i Vietnam, som laver sådan noget pangolin rescuing. Hvorfor siger det på engelsk? Der er et sted i Vietnam, der laver redder pangoliner. For pangoliner, der er konfiskeret fra markedet og rehabiliterer dem og sætter dem ud i naturen igen. Og det her sted, de bruger, jeg kan ikke huske, hvor meget det var. Jeg tror, det er omkring 100.000 amerikanske dollars, altså over 500.000 kroner, hver eneste år frosne myre til at fodre pangolinerne. Fordi det er kræsende dyr. De vil ikke bare spise broccoli og kattemad. De skal altså have frosne myre. Jeg ved ikke engang, hvor man køber frosne myre. Hvor køber man frosne myre, Mathias? Så skal der være myre opdrættere, som skal leve af det her. Og det er jo altså et nichemarked. Og nichemarkeder, de har det med. Dyre. Jeg tror, når man kigger på pangoliner, man spiser dem også i Afrika. I Afrika, der er også overtro, som man tror, at pangoliner kan kurere nogle forskellige lidelser. For eksempel i Nigeria, der har de lagt et ret hårdt pres på pangolinjagten. En af de afrikanske pangoliner, det er faktisk den her. Man kalder den også... Det er Saint-Tru! Er det Saint-Tru? Det ligner den.
Det er en af de tegninger, jeg har tegnet for lang tid siden, som faktisk ikke er grim. Der er nogle pangoliner, der går på alle fire, og der er nogle pangoliner, der går på to ben og såkaldte bipedale. Og hvis man kigger på en pangolin, der går på to ben, så ligner det altid, at den går og pynser på noget, fordi den går der med sine små hænder og går sådan her op, går afsted, og det er faktisk ikke engang løgn, og de pynser sikkert på et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg forstår ikke, hvad de snakker om. Jeg har aldrig mødt en pangolin. Jeg har faktisk aldrig set en pangolin. Jeg tror ikke, jeg har så meget mere at sige om pangolin. Jeg vil sige, hvis man skal gøre én ting, hvis man synes, pangoliner er søde, og det synes man helt sikkert, og man gerne vil gøre lidt for at bevare dem, så kan man donere nogle penge til nogle af de her steder, der rehabiliterer pangoliner. Og pengene er ret godt givet ud. Man kan gå ind og sådan, man ved præcis, hvad det koster at have en pangolin, og hvad det fra den bliver fanget ind til, den skal rehabiliteres og sættes ud. Det er ikke et dumt sted at smide sine penge, fordi det er det suverænt allermest jæde pattedyr, der overhovedet findes. Den her gruppe, de har 8 arter, altså 1 million individer per 10 år. Det er sindssygt meget. Pangoliner. Skal vi smide nogle links? Ja, vi smider nogle links i bioen, så kan man altid gå ind og kigge. Der er også nogle fine videoer, det er noget, en gruppe af dyr, pangolinerne her, som man har meget fokus på, fordi sådan, de er så unikke i den der hissige jagt, der er på dem. De kommer nok ikke til at uddø lige med det samme, fordi man gør det, når der er dyr, der på den her måde bliver jaget, at du etablerer nogle reserver i fangenskab, så du ligesom kan, ja, den ikke uddør fuldstændig. Men sagen er nok den, at i hvert fald 3, hvis ikke 4 eller 5 af de her arter kommer til at uddø i naturen. Højst sandsynligt, fordi at jagtpresset bare er for stort. I regioner i Kina, der er de allerede uddøde, og så spreder det sig lidt, og den genetiske diversitet, den bliver mindre og mindre, og det er kompliceret lidt rodet, men de har det ikke godt. Jeg har ikke mere til pangolinerne, tror jeg. Har du nogle sidste ting? Har du nogle spørgsmål, du gerne vil snakke om pangoliner? Nej. Ja, vi har også snakket lidt om Pokémon, så vi er jo dækket ind. Stay tuned, vi cutter den her. Nu begynder Mathias at lave bagage. Vi cutter her. Tak for nu. Stay tuned. Stay tuned. Stay tuned. Stay it. Cut, Mathias.